Hvem siger noget først? Det gør Sara. Ej, okay. Så har vi den protestantiske kirke, de går meget op i, at, jeg ved ikke, hvad den første var. Hvorfra? Det er lige meget. okay. Og ordet blev, kan man se ud fra citatet, og ordet blev kød og tog bolig blandt os, hvilket viser, at der skal være en menneskelig stedfortræder her på jorden, og som de ortodokse ser det, så der hele tiden er en til at føre ordet videre, og det skal være en af kød og blod. Og protestantiske, det var protestantiske, der synes det. Og så er det de ortodokse. Og man kan sige, at de ortodokse i citatet, at der står, men alle dem, der tog imod ham, gav ham ret til at blive Guds børn, hvilket retfærdiggør den tanke, de har, det at man skal prøve at ligne så Gud så meget, fordi barnet, det ligner jo faderen, og de tror jo på, at man skal, at en god kristen vej, det er, at man kommer til at ligne Gud. Ja. Og Okay. Vil du sige noget til det med Guds ord? Ja, i den protestantiske, der mener de, at det er anmæstelse, når mennesket, eller når paven, at det er anmæstelse, når paven og kirken prøver at tale på Guds vegne, hvilket stemmer godt overens med det, der står. I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Ja. Super. Okay, og tekst 11, den handler også om nadveren. Og så er det der med, at nadveren, det er et af de hellige mysterier, som kun er biskopperne, der ligesom kan løse det her mysterium, fordi de er Guds stedsfortrædere, og de forkynder Guds ord, så det vil almindelige mennesker ikke kunne gøre. Og så har vi fundet det her citat med, den som æder mit kød og drikker mit blod, bliver i mig, og jeg i ham. Og det er altså Jesus, det henvender sig til, må det så være. Og det gør han ligesom for, at man skal blive en del af helligdommen, og det er nødvendigt at drikke hans blod og spise hans legeme. Men nogle mennesker, de synes, at det lyder meget sådan hårdt, og fordi at han siger jo, at man skal æde hans kød og drikke hans blod. Så han mente så derfor, eller nogle mennesker mente, at det så derfor lød hårdt, og det var en fornærmelse, fordi at de ikke tænkte, at det var rationelt, og de mente, at selve troen ville være nok, og at man ikke sådan behøvede at spise hans blod. drik Hans blod og spise hans legeme, fordi at de ikke sådan, de forbandt, at troen det ville være nok, men at vi fandt sig frem til, at grunden til, at man så gør det, det er ligesom for, at man skal forbinde Jesus med den jordlige verden, og man skal menneskeliggøre ham. Ja. Så tekst 10. Der er tilbage. Okay. Hvad er det, den handler om? Ja, det er om, hvordan man kan se de forskellige religioners indflydelse på kirkerne. Og der kan man se for eksempel i de katolske kirker, at der har vi den vandrette arkitektur, og nadveren, som de ligesom ser som det mest hellige af sakramenterne. Den er placeret bag, eller sådan bagerst i koret, og den er ligesom modpol til indgangen, hvor den værste indgang, hvor hvad kan man sige, kirkens gæster går ind. Og i den ortodokse kirke, der ser man indflydelsen i form af den lodrette orientering, som ligesom opstår på grund af lysene, der kommer ind af de store vinduer, som danner det her udtryk mellem himmel og jord. Og så til sidst med den lutherske tradition, der er prædikestolen i centrum af kirken, hvilket understreger det her med, at ordet det er det centrale i Luthers teologi. Og rummet det hellige ved at bruge af det hellige, og ikke på grund af
Eller nej, altså til sidst så skal man lige sige, at selvfølgelig kan man se de her 3 forskellige indflydelser, men at rummet det bliver ikke helligt på grund af arkitekturen, men på grund af de hellige ting, der sker inde i kirkerne.